udenfor. Der kan man holde i de der stålrør, så kan man gå rundt om til fronten, hvis man vil det. Og her med fronten har vi ankeret. Ja, vi har lige været ude at sejle, og der hænger lidt i ankeret her, kan jeg se. Og det kan du også styre herude fra fronten. Her kan du styre ankeret op og ned. Ja, så kører det her. Og op igen. Yes. Og så har man et plastikdækken her, så man kan klipse op foran vinduerne. Og når man klipser den foran fronten der, så får du simpelthen lukket hele vejen rundt. Alt hvad der er glas bliver lukket. Og så er der jo noget man kan klipse på i bag også, sådan at man faktisk kan ligge og sove inde i kabinen også. Det glemte jeg forresten lige at vise. Det går lige ind og viser, hvordan man kan lægge den ned. Hernede bag er der sådan en badeplatform. Den er ikke så stor. Den er god at have. Ja, nu er jeg nede i kabinen igen, for jeg glemte jo lige at vise. Det sæde her kan man løsne hernede. Og så kan man trække i den der. Og så kan man altså lave det her sæde om til en liggeplads. Så du får en hel liggeplads her. Og så er der en hel liggeplads over her. Nu ligger hønnerne bare dernede. Det vil sige, der er 2 sovepladser herude også og der. Og samtidig så kan der jo lynes på her for oven. Hele vejen rundt kan der lynes en kalesje på. Så man uden problemer i hvert fald kan tage 4 voksne ud og fisk. Og så eksempelvis ligge i land. Tage en overnatning i en havn et sted og så fiske videre dagen efter. Uden problemer. Det er der plads til. Men lad os lige prøve at kigge på motoren også. Så man kan se lidt, hvordan den ser ud. Og det foregår hernede under. Vi har 4,3 liters V6'er med cruiser. Pæn og velholdt. Service er lavet på den. Den har, hvis man skulle vælge at have den liggende fast i vandet, så er den udstyret med sådan nogle tubes, som ligger her. Og der er også en i den anden side. De skal have strøm, og når de får strøm, så holder de motorrummet frostfrit. Det er sådan en elektronisk nogen, der styrer. Det vil sige, at man kan lade den ligge i havnen om vinteren også. Jeg kan lige prøve at se, om den kan starte. Det skulle den selvfølgelig godt kunne. Og lige i gang her. Drejer på nøglen. Ja, det tog lidt siden den startede, men den må starte uden at give den gas, så det er altså bare i tomgang, den er startet. Som I kan høre, så er der ikke nogen mislyde på motoren. Det går rigtig fornuftigt. Jeg kan lige vise, nu prøver vi lige at ligge for land her, så prøver vi lige at give den et gas ude på vandet. Så kan I prøve at se, hvordan det ser ud med sådan en motor. Så man kan se så olietryksmåleren, voltmeter, temperaturmåler, og tanken ser fin ud. Power trim styrer man heroppe og ned. Der kører den lige helt ned. Sætter den i bakgear. Vi er nu nået ud fra havnen. Og så vil vi prøve at sætte den i fremadgear.
øvrigt lige at sige, at jeg er 1,86 meter høj, og der er cirka 2 meter frirum inde, så der er plads til nogle høje fiskere. Og når det begynder at blive aften, så er der lys herinde under, så man kan tænde 2 ovenlys. Det var det. Håber jeg nåede det.